Velkommen til 2015-versionen af nytårskuren i Varde Erhvervs- og Turistråd. Planen for i aften er, at allerførst så skal jeg lige lidt i helikopteren. Jeg skal kigge lidt tilbage, og så skal jeg kigge lidt frem, og indimellem så skal jeg afsløre vores nye navn. Jeg har nogle opgaver i den forbindelse. I har faktisk kun én, det er at sørge for at holde glassene fyldt op, og så ellers bare hygge jer med hinanden. Hvis jeg kigger tilbage på det herrens år 2014, så er der én ting, jeg synes, der sådan adskiller sig fra alt det andet, som er værd at fremhæve og værd at glæde sig over. Og det er, at Varde Kommune rykkede så markant på det her DI erhvervsklimaindeks, eller tilfredshedsanalyse, eller hvad det nu hedder. Og vi rykkede fra en plads som nummer 64 til nummer 12. Det synes jeg, det er outstanding, og det er rigtig flot gået. Det har vi grund til alle sammen at være stolte af og være glade for, at vi er bosiddende i en kommune, der har formået at lave så markant en fremgang. For I skal ikke være et sekund i tvivl om, at så markant en fremgang, det laver man ikke med mindre, at der taler om sådan en decideret holdningsændring hos de medarbejdere, som står bag den her fremgang. Og uanset hvordan vi vender og drejer det, så kan I være evigt forvisset om, at i enhver situation, hvor der er borgere, der henvender sig til Varde Kommune, så er der en lyst og en vilje til at ville gøre en positiv forskel og til at levere service. Det er et arbejde, der blev i gang sat allerede for et par år siden i Gyllinghårs regeringstid, og Erik Bull har så egentlig bare videre. Det lyder som om det er bare walk in the park. Det er det ikke, absolut. Men han har videreført arbejdet og måske også intensiveret det i den forgangne sæson, og nu har vi så høstet frugterne af det, og det synes jeg, vi alle sammen har grund til at glæde os over. Og hvis nogen af jer så står ved siden af en eller anden kommunal medarbejder, det er der nogen, der gør, så synes jeg, I har en pligt til at daske vedkommende sådan kærligt i ryggen og sige skide godt gået. Fordi det er skide godt gået. Ja. Sådan en holdnings- og adfærdsændring, den gennemfører man jo ikke bare overnight og bare ved at sige, at nu gør vi sådan. Det tager tid at gennemføre det, men det synes jeg, vi har gjort, og placeringen beviser det. Og når det så er sagt, og når vi er færdige med at dunke hinanden i ryggen osv., så er vi faktisk allerede godt i gang med at lave sådan fodarbejde eller benarbejde til den måling, der blev lavet i 2015. Og målsætningen for den er, at vi som minimum skal fastholde vores placering eller udbygge den. Og så har jeg så en opgave til alle jer andre, alle jer, der ikke er kommunale. Det var jer, der dunkede lige for lidt siden. Fordi det forpligter også os. Det forpligter os til at sige til de kommunale medarbejdere, vi har kontakt med, og sige til dem, når der er noget, de gør godt, også når der er noget, de gør mindre godt. For så vidt angår det der med, når de gør noget, der er mindre godt, så er jeg ikke så nervøs. Det tror jeg, det ligger i vores DNA. Det kan vi sådan set godt få i talesat. Men måske specielt det andet, det tror jeg, det kniver lidt mere med at få fortalt de gode historier. Også at få givet en tilbagemelding til de medarbejdere, som gør det ekstraordinært godt, og sige tak for det. Og det sjove er, at når man sidder og arbejder på sådan et kontor, og man lever af at levere service, det er der garanteret mange i salen, der gør til dagligt, det ved jeg, der er. Så hvis den service, man leverer, den bliver påtalt og påskyndet, så er der en sjov tendens til, at så kommer der endnu mere af den. Så det er alle de andres opgaver i den kommende sæson. Det er ikke bare at fortælle der, hvor skoen den klemmer, men også at huske at påtale der, hvor det er gået godt. Det er vores kollektive opgave for, at Varde Kommune fortsat kan bevare den placering på listen, som vi velfortjent har fået i 2014. Ja, skål. Det var arbejdsopgaven, og det var det allervæsentligste budskab, jeg havde med i aften. Hvis jeg så kigger tilbage på, hvad der ellers skete, sådan måske lidt mere internt i vores egen butik i 2014, så er der to ting, jeg synes, der er væsentligt at hæfte sig ved. For det første, så synes jeg, det er meget væsentligt at kigge i vores formålsparagraf. Vi er sat i verden for at levere erhvervsservice til vores medlemmer og ikke medlemmer, for den sags skyld også. Og der er det væsentligt for os selvfølgelig at favne så bredt som muligt, så det er glædeligt, at vi i et år, hvor vi har målsat, at vi vil have 100 nye medlemmer,
at vi så per årsskiftet har fået de 55. Så mangler vi 45, inden vi har generalforsamling i april. Det når vi sagtens. Vi har fået 15 siden. Derudover så har vi leveret 256 virksomhedsbesøg. Jeg sagde, da vi havde generalforsamling i april, at vi ville rundt og besøge alle vores medlemsvirksomheder. Og jo flere medlemmer vi får, jo sværere bliver det jo selvfølgelig at nå det. Men jeg vil garantere, at alle skal have fået budet om et besøg, inden vi skriver generalforsamling 2015. Alle vores medlemmer skal have fået tilbuddet om et besøg. Så er det muligt, at der er nogen, der siger, at det vil vi gerne have, det venter, eller det tager vi senere, eller det giver ingen mening osv. Fred være med det, men alle skal have haft muligheden. Og jeg kan konstatere, at 256 i sidste år, det er absolut godkendt, og der kommer endnu flere i 2015. Derudover så har vi arrangeret 11 arrangementer, det er altså netværksarrangementer, kurser, og vi har lavet en erhvervskonference, som vi satte i søen her i efteråret. Der bliver nogle små justeringer omkring konceptet og tidsplaner og så videre for det, men ellers så var det så stor en succes, at det kan jeg garantere, at vi gentager. Vi har gennemført 93 iværksætterforløb. Det er en markant stigning i forhold til året før. Vi har åbnet et nyt turistkontor i Blåvand. Vi fik ny direktør først i 4. Og hans første opgave, det var at ansætte en ny eventmedarbejder. Hun er ansat, og hun har haft gang i, hun har lavet alle de der arrangementer, der står der. Og her sidst på året, så ansatte vi en ny erhvervskonsulent. Og Colin Seymour, han har stået fader til skabelsen af det, der har fået navnet Naturpark Vesterhavet. Vi er rigtig spændt på at se, hvordan barnet vokser, og hvordan det tager sig ud, og hvordan vi drager nytte af det, eller fordel af det, når det bliver stort. Og her sidst på sæsonen 2014, der fik vi skruet master og antenner og alt muligt andet teknisk noget op, både i Henne og Blåvand, sådan at når feriesæsonen 2015 går i gang, så er der gratis wifi i både Henne og Blåvand for alle de gæster, vi får besøg af. Og så er det ved at være sidste udkald for Søren Kjær Larsen at stå og nyde, at han i sidste år, 2014, fik initiativ- og iværksætterprisen. For lige om lidt, så går titlen videre til en anden. Der er sådan en tradition for, at det skifter mellem en sådan traditionel produktionsvirksomhed og sådan en turistvirksomhed. Og den tradition, den har vi faktisk holdt i hævd i år, selvom vi har udfordret om det, og vi skulle blive ved med det. Men vi har holdt den i hævd. Jeg kan sige, så det er nok ikke en stor overraskelse, at i år så bliver det en turistvirksomhed, som skal have titlen. Og hvis der sådan er nogen, der har lyst til at stå og gætte rundt ved bordene, så kan jeg så afsløre, at det er en virksomhed, der har prøvet at være gazelle mere end en gang. Det kommer lige lidt senere. Så I kan også bare tage et glas rødvin. Så kommer vi jo til det her, det er breaking news. Det var egentlig et særskilt punkt tidligere, men så blev der for mange pauser. Derfor har jeg valgt at tage det nu. Vi har længe syntes, at det her navn, vi er blevet skabt med, det har tjent os godt, men det er sådan lidt ligesom at have et kongenavn, sådan med en Frederikke, Emilie, Camelia og så videre. Altså det bliver for svært at udtale sådan i daglig tale hen ad vejen, og det har vi konstateret i vores bestyrelse. Så har vi stadigvæk en del, der har svært ved, ikke mange, der er en del, der har svært ved at sige det her navn rigtigt, den ene gang efter den anden, og når man kommer ud omkring i kommunen, så hedder vi også alt muligt forskelligt. Og da vi ansatte Finn Erik, der kan jeg huske, at han fik 20 minutter til at, sådan lige at præsentere, hvad han kunne tænke sig at gøre anderledes, og hvad det var, han ville gøre, når han blev direktør. Og det var før han blev ansat, han vel og mærke sagde, at det navn der, det skal I have gjort noget ved. Det stinker, havde han. Det var lige før han sagde det. Så det har vi jo selvfølgelig taget af notam. Så vi har ønsket, og vi har lavet en ønskeseddel, der gik ud på, at vi ville gerne have et mere mundret navn. Vi vil gerne have et navn, der let kunne huskes, og så vil vi gerne have et navn, der adskilte sig fra alle lignende organisationer som vores. Og det synes vi i al ubeskedenhed, at vi har fået. Vestmedia står fader til navnet, de har leveret det, og det er vi rigtig glade for, og jeg kan love, at jo længere tid man sådan går og smager på det, jo bedre smager det egentlig i realiteten. Så nu er det sidste lejlighed til at sige farvel og tak til Varde Erhvervs- og Turistråd fra lige om nu, så hedder vi Pro Varde. Pro Varde. Smag på det. Det smager godt.
Og hvorfor hedder vi så det? Fordi hvad tænker man så, når man hører Pro Varde? Så har jeg 20 stjålet en planche fra Niels Henrik, som præsenterede den her, da han var at præsentere, hvorfor det var, at vi skulle hedde Pro Varde. Pro, det betyder for, og det giver da i hvert fald mening, at vi som organisation er for Varde Kommune i det hele taget. Og så pro, der er en masse positive ord forbundet, eller der starter med pro. Proaktiv, professionel, profilere, produktion, det kan man da absolut også sige, vi favner. Proces, noget der er i proces, det er noget der er i udvikling. Det er nogle rigtig gode ord. Og så ved jeg ikke om pressen, den tilstedeværende presse, så satser jeg lige på, at de står og drikker rødvin. Og det er så helt for min egen regning, så for min skyld, så må det absolut også godt stå for protektionisme i forhold til hele det lokale erhvervsliv. For det er dem, vi er sat i verden for at beskytte og udvikle. Men det er vores navn, vend jer til det. Alt, hvad der kommer herfra fremadrettet, det bærer titlen Pro Varde. I den forbindelse, så kan jeg lige løfte sløret for, at når vi kommer hen sidst på måneden, så bliver der også lanceret en ny hjemmeside med indhold. Der er sådan, det her det er et screen dump af, som forsiden ser ud i dag. Det ser, hvis jeg kender den slags processorer rigtigt, så bliver det garanteret ændret 10 gange inden. Men sidst på måneden, så er den up and running, og I skal nok få et nyhedsbrev om, når den kører. Og noget af det, der vil være tilgængeligt, er billedmateriale og videomateriale og alt muligt andet halløj fra i aften. Så selv dem, der ikke var her, de kan sørge med at få oplevelsen. Ja, det var det. Det var navnet. Så skal vi kigge på 2015. Der har vi selvfølgelig per definition, i og med at vi er på bevilling fra økonomiudvalget, så har vi selvfølgelig en række prædefinerede opgaver, som vi skal løse. Og dem kunne jeg godt underholde med, dem kommer jeg også lige tilbage til. Men sådan ud af brokkassen, for sådan med de lidt mere sådan kuriøse indslag, har jeg også lige taget et par ting med, sådan noget af det, vi har haft en lille smule tid til at arbejde med. Og en af de ting, det er en varmluftsballon. For det har undret os i bestyrelsen, hvorfor skal man til Sjælland eller til Silkeborg for at kunne flyve i varmluftsballon? Vi har lige fået en vision i Varde Kommune om i et med naturen. Vi har en formidabel natur. Vi ved det alle sammen. Det er verdens bedst bevarede hemmelighed næsten. Men altså den natur, den er fantastisk. Det ved alle os, der har valgt at bosætte sig i den. Hvorfor skulle man ikke have mulighed for at se det lidt fra oven? Både os, der er her, men også alle de gæster, der kommer og besøger os. Så vi har sådan lavet lidt research på, hvad der egentlig skal til for at indkøbe og drive sådan en varmluftsballon. Og det er vi faktisk ret langt i. Så lurer mig, om ikke vi, inden vi skriver midsommer, har mulighed for at tilbyde sightseeing-ture i varmluftsballon ud over vores fantastiske kommune. Og så nu kan jeg lige så godt gå til bekendelse foran en stor flok. Det er så i modsætning til den katolske kirke, hvor med en til en. Men det her, det snakkede vi om i bestyrelsen i december, og jeg er kommet til at sige det nogle steder, at vi har bestemt det her. Så jeg har faktisk allerede nu en venteliste, både fra privatpersoner og virksomheder, som gerne vil have en tur. Så hvis der står nogen i salen, der har lyst, så sig der endelig til. Det kunne da være fedt at have fuldtegnet, inden vi overhovedet nogensinde når at få afgivet bestilling på produktionen af det her ballonhylster. Men det var en af de der ting, vi pusler med. En anden ting, det er, at vi har kigget lidt på seværdigheder. Fordi vi har sådan fra naturens side fået doneret Danmarks vestligste punkt. Og det er vi da glade for og stolte af. Vi ved det godt alle sammen, men det er der ikke ret mange andre, der ved det i øvrigt. Og så hvis man kigger på, hvad man gør andre steder i kongeriget, så vil se, der er et skilt, der viser mod Danmarks sydligste punkt. Det er nede i Gedser. Der er et billede ovenfra af grenen, og så kan I bare lige, I ved godt, altså der er ikke et eneste menneske, der kommer til Skagen, uden at være ude og kigge på grenen. Det er en attraktion af dimensioner. Og så er der sådan en betonrædsel, de har stående over i Key West i Florida, og uanset at det er en rædsel, så markerer det sydligste punkt i USA, og der er altid 50 til 100 til 200 meters kø foran, for at komme ned og blive fotograferet foran den. Og så har vi på Danmarks vestligste punkt, der har vi jo så valgt at anlægge en parkeringsplads, og lige bag ved den, så har vi et fyrtårn stående, som man kan komme op i mod betaling, og bag ved den igen, så står der et radartårn. Det er sådan set det, vi sådan officielt kan kalde Danmarks vestligste punkt. Senior fra Naturkultur Varde har belært mig om, at Danmarks vestligste punkt, det ligger jo sådan set ude på stranden, lidt længere oppe, lige inden for det militære terræn der. Men altså,
sådan bebygningsmæssigt og så videre, og i forhold til, hvor man kan køre til, så er hugget, altså, eller parkeringspladsen, så er det faktisk Danmarks vestligste punkt. Og det har vi så valgt i Varde Kommune at pakke ind i pigtråd, hele baduljen. Både fyrtårn og hangar, eller hvad hedder det, radartårn og undales. Og det har vi sådan fabuleret lidt over, hvorfor har vi egentlig valgt at gøre det. Og det sjove er, at det er sket for så mange år siden, der er ingen, der kan huske hvorfor. Nu har vi fået nøglen til det her radartårn, og den agter vi faktisk at bruge sådan, at vi kan få den åbnet op for befolkningen. Og vi har i samarbejde med Naturkultur Varde, Varde Museum og Varde Kommune og andre gode mennesker, så har vi inviteret en internationalt anerkendt arkitekt på besøg den 23. som kommer og vil give nogle forslag og idéer til, hvad man kunne putte ind og udnytte Danmarks vestligste punkt til. For det indtil videre, så har det været jordens bedst bevarede hemmelighed, at det er det, man betræder, hvis man er gæst. Så det var sådan lidt fra den mere kuriøse afdeling. Og så er det selvfølgelig det, jeg skal sige, fordi det er vores aftale med økonomiudvalget. Vi er sat i verden for at levere erhvervsservice, så det, der står øverst på vores dagsorden for den kommende sæson, det er flere medlemmer, flere virksomhedsbesøg, ud og lave erhvervsservice, ud og skabe nogle netværk, lave nogle arrangementer, motivere, give bedre grobund for endnu flere gazeller, og så i den udstrækning, at vi har overskudstid, så må vi lave projekter med bonker og balloner og så videre. Og alt, hvad vi så i øvrigt foretager os, det skal vi jo da lige huske at tænke ind under den paraply, der hedder Varde Kommunes nye vision. Og det gør vi selvfølgelig. Og så lad mig så lige slutte af med at vende lidt tilbage til det, jeg startede med, eller noget af det, jeg startede med at sige, at den her 12. plads, vi fik i 2014, den forpligter os alle sammen til lige netop at holde fast i den gode udvikling. Jeg er ikke et sekund i tvivl om, at vi sagtens kan gøre det, men det kræver, at vi alle sammen står sammen om at gøre det. Og altså skrækscenariet, det er, at vi synker ned ad listen, og så bliver det dårlige historie, vi skal til at bade i igen. Altså lad os nu blive enige om i fællesskab at ride på bølgen, og så hjælpes ad med at blive på den. Tusind tak for opmærksomheden, og godt nytår.